Okay, hej så folkens, og velkommen tilbage til den 5. december. Så, vi er stadigvæk nede i den grotte her, hvor vi slap sidst. Og jeg tænker, at vi lige skal have sådan gået lidt rundt, samle nogle ressourcer osv. Og så er vi godt kørende. Prøv lige at blokke det her vand af, fordi så kan vi her komme nogle vejen. Skal vi se her, jeg er stadigvæk... Jo, jeg har godt nok lige fundet nok diamanter til at lave en diamant pickaxe. Så det burde jeg faktisk nok gøre, og så kan jeg lige mine noget obsidian der. Men lad os lige stadigvæk lige tjekke grotten, og ligesom lige styr på, hvor alting er henne og sådan noget, så kan vi komme tilbage dertil og så grave noget obsidian op. Og så kan vi lave en portal til Nether og komme derned også. Så det går der er noget guld der, nice. Ikke sådan fordi guld er vildt meget, eller noget jeg kan bruge vildt meget. Til vildt meget, mener jeg. Men det er vel fint nok. Jeg er noget forkølet stadigvæk, så jeg lyder nok sådan lidt snottet på stemmen, fordi min næse er det. Så det er derfor, så er der vist ikke så meget der. Skal vi se, hvor tæt er jeg på... Jeg vil gerne have sådan 2 stærke kul med ud, og nu skal vi nok lave nogle nye fakler snart, så det kan godt være, jeg får brug for det lidt hurtigere, end jeg regnede med. Jeg skal i hvert fald nok til at grave lidt mere kul. Mine. Der står en creeper der. Goddag med dig. Kan du gå væk? Dø. Du er tæt på. Okay, så vi fortsætter simpelthen den her vej i en helt ny tunnel. Okay, helt sikkert. Det er fint. Det ser ud som om vi får rigeligt at beskæftige os med noget. Jeg skal lige have noget vand. Sådan der, okay. Nå, lad os bare lige gå herop. Kig hurtigt. Der kommer en Enderman. Lad os bare tage noget af det jern, der er her. Det er sådan ligesom det vigtigste. Faktisk, jeg vil sige, selv hvis jeg ikke får... hvis jeg ikke finder flere diamanter, så gør det faktisk ikke sådan vildt meget, fordi jeg har stadigvæk... Jeg har stadig nok til at lave en pickaxe med, og det er ligesom det vigtigste lige nu, så det er ikke noget, der haster. Jeg tror ikke, jeg gider gå op til den Enderman der, fordi han dræber mig sikkert. Selvom jeg egentlig har okay god armor, men stadig, jeg tror bare, jeg holder min afstand til ham. Der er lidt mere kul her. Kan ikke helt forstå mig. Jeg lige så godt tage det, jeg skal se, hvad er vi på? 51. Så miner vi lige nok her til, at... vi miner bare alt, hvad der er her. Så tror jeg faktisk, vi har... Tæt nok på 2 stacks, til jeg ikke rigtig gider at forsøge at finde mere. Ja, 61, det passer meget godt. Hvis vi lige ser 3 kul på vejen, så kan vi tage det sådan stille og roligt. Det synes som om det kun er den Enderman deroppe, og ikke noget andet, så det synes jeg ikke, der er så meget grund til at gå op. Vi burde lige gå herned, lige tjekke det her område ud, bare fordi det her det ligesom er den del, jeg ikke lige har set. Men vi skal nok alligevel ud den her vej, så der kommer vi tilbage til. Regner jeg med. Det er faktisk nok. Det er nok omkring nu, jeg burde lave nogle flere fakler. Sådan der. Nu kan jeg så selvfølgelig godt tage noget mere kul. Wow, det var en nice lyd, den der flammeslag. Der sidder ikke sådan mange ressourcer op og ned af siderne. Der sidder godt nok noget guld der, men ellers så ser det faktisk ud som det er det. Men det er fint nok, så behøver jeg ikke rigtig sådan klatre rundt. Så kan jeg i det mindste nøjes med bare lige at fokusere på... hvad jeg har hernede. Jeg drikker lige noget mere vand. Jeg skulle helst gerne ud hernede fra den her grotte her i tide til, at jeg kan nå op og åbne julekalenderen ligesom i dag, sådan så vi når det. Men det regner jeg også godt med, at vi kan. Vi skal ikke være hernede så sådan vildt længe. Vi skal lige hernede. Altså noget af det sidste, vi gør, når vi går op fra, det er at tage det obsidian der. Og så tror jeg går op derefter. Så jeg skal bare lige have udforsket det område, jeg er i. Forhåbentlig fundet nogle flere diamanter. Det vil være sådan en ønsketænkning her. Nu er jeg godt nok også, altså nu kan man sige, nu er jeg allerede for højt op til at finde diamanter her, men ja, det er sgu lige meget. Der er godt nok meget vand til gengæld. Og et skyldskelet derovre. Så jeg kunne da ikke komme hen til. Fik jeg lige en bue der? Det gjorde jeg da! Nice! Jeg kommer til at tage nogle helt masse skilte med. Fra hvad hedder det? Juletræet. Det er ikke så smart. Nå, hvis jeg lige logger noget af det her af her. Noget cobblestone. Sådan der. Og så skal jeg slette det her over. Galt, jeg spredte så meget. Det er sådan en total oversvømmelse. Sådan der. Okay, det burde have gjort det. Forhåbentlig. Ja, det forsvinder nu. Super.
Jeg ved faktisk ikke, hvor meget mere jern jeg behøver at tage. Skal vi se, ej, jeg har lige en stack med 19 i, så kan vi godt tage noget mere. Vi kan også godt sagtens tage noget mere guld. Hvis ikke vi bliver ramt af lavaen. Det ville være virkelig noget, hvis vi fik det her oversvømmet med lava. Men det ser ikke ud som om det sker. Åh nej, okay, så vi kan sidst klare. Ah, så selvfølgelig lige en til. Sådan der. Vi bliver faktisk ikke oversvømmet med lava på noget tidspunkt, så det går nok. Nå, spørgsmålet er, hvor meget længere jeg skal fortsætte her. Fordi jeg kunne sådan set også bare begynde at vende tilbage af, og så tage noget af det der obsidian. Fordi der er også et lille stykke den vej, vi skal udforske. Og det virker som om, vi kommer højere og højere op, jo længere den her vej jeg går. Så der er måske ikke så meget mening i at gå herhen og i her, medmindre der er noget spændende inde i en af de her sidetunneller. Men det ser det ikke ud som om der er nej. Blinket. Så går jeg tilbage, tænker jeg. Tager lige med lidt bag jer på vejen. Men igen, vi tager det bare løbende. Okay, videre. Jeg har stadigvæk okay god tid til at nå op og ordne julekalender. Det bliver så måske noget af det sidste, vi gør i dag, i stedet for at det er noget af det første, vi gør, som det plejer at være. Hvor fanden kom jeg fra? Det var faktisk herinde. Guld. Fedt. Pickaxe gik i stykker. Det er ikke så fedt. Vi smed lige den der træpickaxe også. Men jeg burde da vist have nok jern på mig til at lave... Nej, det har jeg nok ikke engang. Jeg har én jernbar. Så skal vi lige stoppe et eller andet sted og... Nej, ved I hvad? Vi laver da bare den der diamond pickaxe nu. Det er det, jeg gør. Og så får vi det obsidian, vi skal bruge. Det er ikke sådan, at man gør, man skal lige have lavet sticks først. Pis. Sådan der, okay. Der. Og så kan vi mine det. Der er også lidt redstone. Det kan vi lige så godt. Okay. Det kommer der bare vandet. Okay, det vil forklare måske, hvorfor der er obsidian her. Okay, så er der en lavasø. Ja, lad os bare begynde at hakke det, og det her, det er så der, hvor mit job, det bliver rigtig svært, fordi nu skal jeg prøve at underholde jer, mens jeg hakker obsidian, og står fuldstændig stille og kigger et sted hen, mens det her bliver minet, og det er faktisk ret svært, så det tror jeg desværre, vi cutter ud, så vi ses lidt, når jeg lige har fået nok obsidian. Og så har jeg fået 14 obsidian, det tog sin tid, men det er lige meget, så jeg tænker, jeg faktisk bare vil bevæge mig ud herfra nu. Det virker som det nemmeste. Så er spørgsmålet, om jeg lige kan huske, hvordan det her vi kom fra. Nej, okay, der har vi bare minet eller noget fra. Nej, det var sådan lige her omkring, fordi vi kom ned her. Og her vi kom fra, sådan der, okay. Så er vi på rette spor på vej tilbage. Jeg har ikke fundet helt så mange diamanter, som jeg gerne ville, men man kan sige, at det gør ikke så sådan vildt meget. Jeg kan altså ligesom bare tage og finde nogle flere. Men jeg har fået nok til at lave en diamant pickaxe, og det er også det vigtigste. Det må jeg lige spise noget faktisk. Så nu skal vi bare have bevæget os ud af og op, og så ligesom fundet den rigtige vej ud. Og så åbner vi julekalenderen, og så går jeg tilbage til huset, og nej, vi skal også putte gaver under træet. Så det ordner vi også, og så er vi færdige bagefter. Så det gør vi lige. Hvor, ja, det var her jeg kom ned, det kan jeg huske. Det var det, der var mest besværligt at komme op af i går. det ser faktisk ud som om, jeg har gjort det nemmere at komme op ad nu. Efter i går, så er jeg sådan fjernet de steder, der er besværlige. Det sneer udenfor. Det var dejligt. Det er faktisk første gang, jeg har sneet i løbet af den her juleklipper, hvis jeg husker rigtigt. Du skal lige dø. Og jeg faktisk nok string til at lave en bue med. Selvom jeg har den her, den er bare en fik det udlagt. Lige om det får der. Piu! Åh, den døde. What the fuck? Det må have været et godt skud, men også må det forhold været skadet i forvejen. Nå. 5. december love. Vi starter på den anden etage. Der er 6 dage på hver etage, så i overmorgen skal vi derop. En anvil! Fedt, hvor blev den af? Hvor er det derovre? Jeg kan ikke engang have den i mit inventory. Så den der trappe væk. Juhu! Okay, det var lidt mærkelig gave, men ja, så vi kigge lidt på billederne, de ser fine ud. Det her billede er faktisk nice, det kan jeg jo lide. Der var jeg lige ved at åbne døren til
en anden dag. Hvad laver jeg? Det kan vi ikke have. Okay, nu skal vi, bare lade gaver under træet. Det tror jeg heller lige, vi må gøre. Det må være okay, det der. Puha. Så lad os lige få nappet nogle gaver. Hvorfor har jeg gjort med løb? Ja, sådan der. Og nu er jeg så overhovedet ikke med plads i inventory. Jeg har godt nok nogle skilte på mig allerede, så det er fint. Og så kan jeg lige fjerne den der gravel der. Så tager vi... Så vi tager to grønne gaver. Er det så okay? Det tænker jeg, det burde være. Skal vi se, så sender vi en her ved siden af den gule, og sætter et skilt på, og den første er til Frederik, som ønsker sig en Pac-Man frø. Ikke frø, sådan der. Og jeg ved faktisk ikke engang helt, hvad jeg mener med en Pac-Man frø, men jeg går ud fra, at det er en frø fra Pac-Man eller noget. Så fedt, glædelig jul, Frederik. Og den næste, den er til Lukas, som ønsker sig en hund. En hund, skriver vi. Så kan vi skrive ned nummer med store bogstaver 1. Fordi så ved folk, der kun er 1 i. Ja. Super. Sådan der, så vi får det gjort. Så smider lige de her skilte og gaver på plads igen. Kan det, så kan jeg til at grabbe med, det gider jeg faktisk ikke. Det lader vi ligge. Men ja, så skal vi bare tilbage til huset. Og... Ej. Jeg kan godt høre min stemme, den er faktisk ved at være virkelig irriterende på grund af, at jeg er så forkølet. Men yes. Der er ikke så meget at gøre der. Jeg har faktisk fået en genial idé. Hvad nu hvis det var sådan, at når sneen landede, så ville det sådan blive højere og højere sneen. Sådan, så til sidst så ville det være sådan helt oversvømmet i sne, hvis man var i et område i lang tid. Det kunne være et fedt mod. Siger det bare. Nå, okay. I skal forresten, ja, husk at kommentere med, hvad I ønsker jer på den her video til julegavetræet i morgen. Hvis jeg har lavet nogle gulvtæpper herinde til, det skal jeg lige huske. I nogle af de næste par episoder. Jeg har bare ikke særlig meget uld, så det kan jeg ikke rigtig. Jeg tror lige, jeg går nedenunder og smider min julekalender-ting i den her kiste her. Det var den der var fra i dag. Jeg mener ikke, jeg har nogen andre på mig. Nej, okay, super. Og så fik jeg... Nå jo, jeg fik også en anvalg, det er rigtigt. Det var den der var fra i går, og den her var fra i dag. Sådan der. Så har vi styr på det. Okay. Lad os se, hvad... det er lige for, man skulle sætte noget musik på. Nej. Jeg spiser lige noget mad her. Det er godt nok ikke engang mørkt endnu, så jeg kan ikke rigtig gå i seng, men jeg skal have rundet episoden af på en eller anden måde, så det er sådan lidt... Vi kan lade som om, at det er nat, og så sover jeg. Og så siger jeg godnat. Og tak fordi I så med. Husk at like videoen og kommentere osv. Jeg må have en fortsat god jul. Hej.